Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. I dag er jeg på Fyn, jeg har sovet hos min mor, og det har jeg, fordi jeg skal hjem til min veninde Christina, som lige har født sin lille datter Asta, som jeg har været så heldig at få lov til at se. Så det glæder jeg mig her meget til, men inden da skal jeg lige ned i Fitness World og have klaret en træning. Og jeg går derned, fordi min mor hun kun bor et par kilometer derfra. Og så lytter jeg til en lille lydbog imens, fordi dagens video er lavet i samarbejde med Next Story, som er sådan en lyd- og e-bogstjeneste, hvor du kan læse e-bøger og lytte til lydbøger. Jeg har snakket meget om dem før, fordi jeg elsker lydbøger og er decideret afhængig af dem. Og jeg har faktisk i den anledning fået mulighed for at give 45 dages gratis brug af appen til nye medlemmer. Så hvis du ikke har prøvet Next Story før, så vil jeg varmt anbefale dig at gøre det. Der vil være link i bio, og så skal I sådan set bare bruge koden Katrine. Lige pt. Lytter jeg selv til Morten Mønsters bøger. Jytte for Marketing er desværre gået fra i dag, og Jytte vender tilbage, som handler om sådan adfærdspsykologi, og hvorfor mennesker handler, som de gør, og hvorfor de måske ikke handler, når man tænker, at det er det, de burde gøre, og hvad man så kan gøre for at skabe forandring. Og jeg synes noget, det er vildt spændende, så det har jeg lyttet rigtig, rigtig meget til, og jeg slugte første bog virkelig hurtigt, og jeg er sikker på, at jeg kommer til at sluge bog nummer 2 her lige så hurtigt også. Og jeg synes desuden også, at det er en virkelig, virkelig god måde ligesom at få læst bøger på, når man som mig måske ikke lige har tiden eller roen til at sætte sig ned og læse en bog. Så nu vil jeg lytte videre, mens jeg går ned mod fitness, og så tror jeg lige, at vi skal ind og have en lille energidrik på vejen. Så kom jeg til Odense, og jeg er meget få meter fra Christina og hendes søde datters lejlighed. Og jeg ved ikke lige helt, hvor meget jeg når at få filmet derinde, bare så I ikke bliver skuffet, fordi jeg vil gerne være present in the moment. Og Christina er lige blevet mor, og jeg synes måske ikke, det er fair at prøve et kamera op i hovedet på hverken hende eller hendes datter. Så ja, jeg glæder mig bare. Så fik jeg brugt nogle dejlige timer sammen med Christina og Asta, og det var bare så skønt at se dem, møde Asta og se Christina i morrollen. Det er virkelig stort som veninde at være vidne til det. Så nu er jeg sådan helt fyldt op af lykke og har sat mig i bussen, som man nok kan se, på vej tilbage til Svendborg. Og så tænker jeg at lytte lidt mere til lydbog, måske finde en snack på vejen, og så skal jeg hjem til Mutti og have noget aftensmad. Så er jeg kommet til Svendborg. Og Mutti, hun står og laver lækker mad til mig. Stuvet spinat. Champignoner. Og så er der fisk i ovnen. Og kartofler. Og kartofler. Ej, at få glemt. Det kunne være, at jeg skulle give min hund noget mad også. Er du sulten, Ulle? Det er fordi, jeg elsker alt det grønne. Det ser lækkert ud, mor. Nu godt skat, så må vi så håbe det. Min mor er nået den alder nu, hvor fjernsynet det bare skal stå på max. Jeg er den heldige vinder af et stykke hamrende migrænehovedpine. Så jeg har heldigvis lige taget en pille, og nu var det faktisk meningen, at jeg skulle arbejde, men det tror jeg simpelthen ikke, mit hoved tillader. Jeg er simpelthen, jeg har for ondt i mit lille kranie, så jeg tror, jeg vil nyde muligheden for at have en aften på sofaen med min mor. Det er faktisk første aften, siden jeg er kommet. Jeg har været her i en uges tid, hvor jeg ikke arbejder. Så det kunne være, at det var meget sundt for mig lige at trække stikket og faktisk nyde lidt tid med hende. Nu hvor jeg har været ude af huset hele dagen. Så nu vil jeg fjerne lidt makeup, og så tror jeg, jeg vil hoppe i noget nattøj. Og prøve at få slappet en lille smule af i mit hoved. Jeg tror, det er også en lille smule stress måske i virkeligheden, der gør, at det kan jeg godt få migræne af nogle gange. Så nu tror jeg bare, det handler om at slappe af. Ej, nu fik jeg mig og fjerne af. Åh, det var ikke så rart. Status. Depressing status. Se lige, hvad min mutti kom bærende med ind til sofaen. Det er da hyggeligt. Det kan noget.
Nå venner, der er gået nogle dage, siden at jeg sidst filmede til den her vlog. Og lige nu sidder jeg på Fyn, men i virkeligheden, den dag I ser den her video her, der er jeg tilbage i København. Det har noget med godkendelse og så videre at gøre. Det var, min mor kiggede lige på mig. Jeg fik som sagt virkelig migræne den aften der. Og jeg ved ikke, om det er alle de nye indtryk, jeg fik sådan både med Asta, og så har jeg holdt en masse fødselsdage, og så er jeg bare generelt ret sensitiv. Det kan sagtens have været det, og så tror jeg også bare, at det måske var min krops måde at sige til mig på, at jeg skulle slappe en lille smule af, fordi jeg er rigtig dårlig til at lægge arbejdet fra mig. Det er jo så det, der er med at være selvstændig, selvom jeg er helt vild med det, så har man bare aldrig rigtig fri, og man har altid noget, man kan gøre, og man har altid noget mere, man kan gøre. Så ja, jeg tog den aften fri, og så lå jeg sådan set bare og så lidt film med min mor, det jeg nu kan overskue, og så fandt jeg faktisk en anden bog, jeg lige tænkte, at jeg ville fortælle jer en lille smule om. Det var faktisk min veninde Ditte, som jeg var sammen med i en af de forrige vlogs, I har set. Der foreslog den til mig, og den hedder Madro, og den er skrevet af Morten Elsø og Anne Gormand, og handler simpelthen om det her med, hvordan man som forældre kan være med til at give ens børn et afslappet forhold til mad, hvilket er noget, jeg synes er rigtig spændende. Ikke at jeg er forælder eller noget som helst, men jeg synes bare, at det er spændende at høre de værktøjer, de snakker om, og jeg synes, det er spændende at høre, hvad for nogle overvejelser man kan gøre sig i forhold til sådan ikke at komme til at sætte visse fødevarer på en pedestal og sådan, for det er noget af det, jeg kæmper rigtig meget med i forhold til min overspisning, og jeg synes, at det er spændende at høre om, hvordan det faktisk allerede kan starte fra barns ben af. Så den vil jeg helt sikkert også anbefale, også fordi de kommer med mange gode eksempler fra deres hverdag. Det var bare lige for også at give jer den måde, fordi jeg ved, der er mange derude, der måske sidder og enten er forældre, eller selv har et lidt svært forhold til mad, og selvom man er voksen, ligesom jeg er, så kan man altså sagtens få noget ud af at høre den her bog her. Så det var bare lige en sidste anbefaling, at jeg ville give med, og så vil jeg lige huske på, at man jo som nyt medlem kan få 45 dages gratis brug af Next Story. I skal bare følge linket ned i min bio, eller i min beskrivelsesboks, og så skal I bruge koden Katrine. Og ja, så håber jeg, at I har nydt videoen, og at I har lyst til at give den et like, og at I har lyst til at subscribe til min kanal, hvis I ikke har gjort det i forvejen. Hvis I har set med helt til nu, så gå ned og skriv baby nede i kommentarfeltet, og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!